Ej, han skal sådan have ham over hovedet. Det tror jeg. Se, prøv at tage et billede. Ej, den prøver at danse med ham. Og jeg vil danse. I like to move. Nå, den der anden vil også være med. Det er din eller hvad? Television. Jeg skal se. Jeg vil også. Prøv lige at tage et billede. Se, den ser fjernsyn. Den ser brødkamp. Nå ja. Hat. Nu skal han sidde sådan og spise på bøn. Jeg vil også vise den er sej. Den er bare kun rundt. Ej, prøv at se, hvad den gør. Prøv at se det. Judy. Jeg holder med aben.